med dig. Hej Sandra. Vi er netop nu ankommet til Odense Idrætshal. Og ved siden af har vi faktisk OB Stadion, hvilket vi jo ikke kan lide, da vi holder med Brøndby. Og her har vi Mette Gravholt. Hej. Glad og frisk og klar til kamp i dag. Yes. Og bagved kommer resten. Det var super direktør i baggrunden. Nå, hvad skal der til, for at vi får en sejr i dag, piger? Løb. Ja, så skal tempo. Jeg tror, vi skal løbe dem ned. Det har jeg lidt. Vi skal løbe dem ned? Ja, det er ikke det hurtigste hold i verden, og vi har altid haft succes med at spille hurtigt mod Odense. Så hvad skal vi gøre i dag? Sidste sæson, der tabte vi faktisk hernede med en enkelt pind. Jamen, der var jeg jo ikke med, så det er jo okay. Sandra var faktisk heller ikke med. Så det er jo bare derfor. Altså, vi er jo med i dag, så selvfølgelig vender vi med 20 i dag. Og vi får med 20. Kom så. Okay, 20 er måske lidt urealistisk, så siger jeg 12 mål. Jamen, så glæder jeg mig til at interviewe folk efter kampen. God kamp! Tak.